er lidt, og jeg selv hedder Bjørn Bay, og jeg er chef for Grønlands Politi. Grunden til, at vi har spurgt pressen, om I vil være, det er, at det må at der er nogle I dag har Grønland heldigvis været smittefri i 3 uger, og myndighederne har fået rigtig godt styr på situationen. Og det kan vi blandt andet takke befolkningen for. Selvom der har været nogle ret indgribende tiltag i borgernes hverdag det sidste stykke tid, så har befolkningen været rigtig, rigtig gode til at følge anbefalingerne, og de har også været klar, og befolkningen har bakket op, når der pludselig kom nye tiltag fra myndighedernes side. Det er rigtig, rigtig glade for. Der har været virkelig få tilfælde, hvor vi som politi ikke har kunne klare situationen ved at tage en høflig samtale, en hyggelig snak med folk om at forklare, hvorfor det er, at man skal agere på en bestemt måde. Det er meget, meget få situationer, vi har haft, hvor vi har, om jeg så må sige, måtte skrue bissen på. Men som landslægen har sagt og har understreget flere gange, så kan vi ikke være helt sikre endnu. Det er simpelthen en naturlig konsekvens af, at der er smitte rundt omkring i landene rundt om os, der gør, at vi ikke kan være sikre på ikke at få smitte ind i landet. Derfor er det meget, meget vigtigt på nuværende tidspunkt, samtidig med, at der åbnes op, for eksempel for indrigsrejserne, så at vi stadigvæk husker på, at vi skal holde afstand, og vi skal huske alle de gode sundhedsråd, som sundhedsvæsenet kommer med, hvor nok håndhygiejne og hosten i ærmet nok er det allervigtigste. Nuuk er den by, der har været hårdest ramt af restriktionerne. Og vi har derfor i politiet en helt særlig opfordring til alle borgerne i Nuuk. Pas på hinanden i weekenden, hvor Nuuk rigtig kan mærke, at der åbnes op fra i morgen kl. 8. Vi forstår godt, at man har stor lyst til eksempelvis at gå ud og spise, gå på café, gå på værtshus, efter at byen bliver genåbnet. Og det kan man roligt gøre. Der er ingen mistanke lige nu om, at der er smittet i Grønland på det nuværende tidspunkt. Når det så er sagt, så forventer vi politimæssigt en meget travl weekend, efter at Nuuk bliver åbnet. Det kommer også til at betyde, at vi vil være meget synlige i bybilledet, og særligt for at sørge for, at alt er, som det skal være, men også for at sørge for, at det er det maksimale antal personer, der samles forskellige steder. Maks 100 mennesker, og inden for maks 50% af det, som brandmyndighederne tillader. Og der vil vi godt bede befolkningen om en hjælpende hånd i den forbindelse. Respekter med et smil, når tjeneren, når dørmanden, når politimanden fortæller jer, at der er for mange mennesker i et område, og at vi passe på. Og det vil vi meget gerne bede om jeres hjælp til, at vi fortsætter med. Og nu vil Gideon sige nogle ting også. Ja, tak Bjørn. Bjørn nimma oqasi uteqqilaqtuuk kadaalsut quyarussuppuut tusagassiortut tamaang takkussinnaamik ullumi una aggequssut imaatto tungaveqarpu imma immitsinnut qaamas eqqaaneersutigilaartaagartigu imma malittaaqarigut innersuussutit annis tasam annikillisarniarlugu kalaallunaanni uku innersuussit malittaarissassat imaatto peqqinisaarfingaanni piumassutsit maleqqussit quyarussuppu innattan taakku malinneqaarmik innuttaasut malunnartumik taakku malissimagai ataqqilluit taan quyarussuppuun
Tawa am okasiorspap nuuk uku marittaasis iman innersuussit killilersuineq nuummi sakkortornerpaunikuuppun taavalu arfiningorpat ullaakkut ammaluunik am nuummiut malunnarnerusumik ammarnerat maluissagaat am uut pulasiningaanniit ilimariorput ullutaanna arfiningornik sapaallu ulaparfiussasor taamaattumik pulasiningaanniit ma takunaqarsinnaasso amerlanerusugut аққусинерми паасиннаорпут сор инуит нерниартарфимнериарторусуттут аама кафеинут каффисориарторусуттут таавали имерниартарфиммут орниуккусуттут аама таан паасинарпоқ аама таамаалиуссаппут кисианни аама иннерсуссигиссоорпут малиттарисассат маннеқассасут аама оқарфинеқарси ма уани амерлаваллаарфус ингерласаартаанна атаққинеқассасо ja тассум сарпунниунеқаркунат аперпутааги аттуумассутеқарпаллаагиккалуарпо акиссутеқарусуппугалли тас имигассап матоққатиннеқарнерани ангерларсимаффинни ертиссивилиортанут qannoq amerlatигисунут орнигуттариақартарсимависут ja ma tan sillum bjørnum tunnikkallersuа таақаллунаатан акиссуа bjørnberbiusspurtnorm hospital. Ja, jeg har læst på Gideon om hvor mange gange I har rykket til hospitaler under alkoholforbud. Altså, når vi taler om alkoholforbud, så går jeg ud fra, at du mener i Nuuk. Og i Nuuk, der faldt antallet af hospitaler, hvor vi havde alkoholforbuddet. Men det faldt faktisk ikke mere end den tilsvarende periode sidste år. Så på hospitalsområdet, ja, der var et fald, men jeg kan på ingen måde sige, at det skyldtes alkoholforbuddet. Der, hvor vi oplevede en markant anderledes udvikling, end man har set i de samme perioder de forrige år, det er på voldsområdet. I den periode, vi havde alkoholforbuddet, der kom antallet af voldssager helt i bund. Så der har været en mærkbar positiv udvikling på voldsområdet i den periode, hvor vi havde alkoholforbuddet. Hvad så nu, efter at vi kan køre alkohol igen? Rykker I ud til det samme antal hospitaler som normalt? Ja, og navnlig den aften, hvor der blev åbnet op for alkohol, der havde vores kolleger i beredskabet her i Nuuk fundet det samme leje som før. Hvor mange har I for eksempel for mange mennesker var forsamlet? Vi har indtil nu, og det hænger lidt sammen med det, jeg sagde før, med, hvor jeg sagde tak til befolkningen for den måde, man håndterede det her. Indtil nu har vi kunne gøre os med og bede folk om at gøre tingene på en bestemt måde. Så indtil nu har vi ikke uddelt en eneste bøde, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Velbekomme. Er der yderligere spørgsmål? Jeg vil godt lige, det går nok, man må nok forvente, og det er jo det, I fortæller, I er forberedt på her i morgen. En begrænsning ind. Folk, unge mennesker, måske der allerede er lidt alkoholpåvirket, nu skal befinde sig ude i det åbne miljø. Hvis du med spørgsmålet tænker på, om det er et problem, at vi nu får flere mennesker ud i nattelivet, ja. og det gør vi jo nu, hvor der bliver åbnet op. Det er faktisk også derfor, at vi har valgt at spørge jer, om I vil komme og deltage i det. Og det er også derfor, at vi i går holdt et rigtig, rigtig godt møde med restauratørerne her i Nuuk, for ligesom at forberede os så godt som muligt på de her ting. Vi kan jo, hvis ikke der er en sundhedsmæssig grund til at holde byens restaurationer lukket, så vil det jo være forkert at holde dem lukket. Så vi skal jo åbne op. Og det, der vi politimæssigt bekymrer os om, det er, at vi får det gjort på en måde, der er så sikker og så tryg for befolkningen som overhovedet muligt. Og der er blandt andet at tale med restauratørerne, en del af det, og så også have den her appel om noget forståelse hos befolkningen. Fordi selvfølgelig kan der komme tryk på, især når folk kan se, at der faktisk ser ud som om, at der er plads indenfor i en restauration,
men at dørmanden insisterer på, at nu er der fyldt op. Og det er jo fordi, de kun må have den her 50% af det godkendte inde. Og hvordan vil vi imødegå det politimæssigt? Det gør vi ved at være markant mere massivt bemandet, end vi vil være på en normal lørdag. Ja. Fordi det er lige så meget også for at imødegå gadeuorden. Ja, det er gadeuorden. Det er navnlig presset ind og ud af restaurationerne. Jeg må erkende, at vi politimæssigt er vi jo ikke så bekymret for, hvad der foregår inde i restaurationerne. Fordi det har restaurationerne som udgangspunkt rigtig, rigtig godt styr på. Men i området lige ude foran restaurationerne, i gadebilledet, og så må jeg da også erkende, vi har da også fokus på, hvor går folk så hen, når byen lukker. Der har vi jo en udfordring med de såkaldte efterfester indimellem, og dem er vi bestemt også opmærksom på i den her situation. Jeg har lige 2 spørgsmål. Hvem skal holde øje med, at der er under 100 mennesker i værtshuset? Det har restaurationerne ansvaret for, og det er også det, vi havde en god snak med dem om i går. Der vil ikke stå en politimand og tælle hver eneste kunde, der går ind og ud af en restauration. Det er hver enkelt virksomhed, der har ansvaret for at overholde de regler, myndighederne sætter ud. Men jeg kan forstå på restaurationerne, at de allerede nu har gjort så rigtig mange gode tanker og indrettet deres lokaler på en måde, så det her det ikke burde blive et problem for dem. Og hvad vil politiet gøre, hvis der er et værtshus, der ikke følger det? Altså det kan være et meget bredt spørgsmål, men hvis jeg skal være lidt strid og gå over til den alvorligste situation og sige, at det bliver der, vi vil nok starte med at ligesom sige, hvis det kun drejer sig om at få 10 mand til at forlade stedet, så vil vi jo nok sige, kan I ikke lige få 10 mand ud. Men hvis vi oplever, hvad jeg slet ikke forventer, men hvis vi oplever en restauration, der ikke er med på at løse det her for os, så lukker vi den. Mens covid-19 er smittefare i Grønland, så har både Information og Politimyndigheden haft en regel for, hvem der kan rejse fra by til by. Der har, når man kigger på Civic og den ansøgning, man skal udfylde, når man gerne vil rejse fra en by til by, der står, at få sådan en sammenføring af et barn, som er under 18 år, og mindst 1 forældre, eller også rejsebehov for at understøtte virksomheder, de små virksomheder. Derudover er der nogle andre regler for, hvornår I kan få tilladelse til nogle ansøgere, som gerne vil rejse fra byen. En læge eller en sygeplejerske, der skal ud på et sygehus, en tekniker fra for eksempel Nukissiorfiit eller fra Tele Greenland, der har behov for at få repareret en vigtig stykke mekanik, de kan få tilladelser, så de her samfundskritiske rejser kan. Men det er også det. Og så ud over nogle forældre, der gerne Ja, vi tog meget hurtigt en beslutning om, sammen med de ansvarlige myndigheder om, at hvis der er børn, altså under 18, der er strandet et eller andet sted, og også selvom de er hos folk, som de er trygge ved, hvis de børn gerne vil hjem til deres forældre, så er det selvfølgelig en helt ok begrundelse for at rejse. Er det kun det, altså? Ja, det er det i den brede forstand. Er der yderligere spørgsmål? Hvor lang ventetid er der på den her visitationsgruppen, der skal godkende rejse? Det er en af de ting, som Gideon nok ved meget mere om end mig. Ja, den kan jeg godt svare på. Altså hvis man søger om morgenen, og så har vi har nogle gange ansøgninger på 100 og nogle gange 200, men hvis vi får ansøgninger på en dag, så kan vi forelægge dem til dem, der skal godkende, og så går der som regel 1 til 2 dage, før man får besked om, man kan rejse. Så maks 3 dage? Jeg vil ikke sige maks, men det er, vi sigter. Ja. Hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil Gideon og jeg gerne sige tusind tak, fordi I mødte op, og tak fordi at seerne og lytterne også godt ville være med. Tak skal I have, og god weekend.